Ja. Tak fordi vi måtte komme, Per, og interviewe dig. Og baggrunden ja, det for det er jo, at jeg har fulgt dig i mange år helt tilbage fra min seminarietid, og så er jeg jo glad abonnent af Asterisk, hvor overskriften på det sidste nummer er Refleksioner over praksis, hvor du har skrevet en rigtig god artikel, som jeg synes er ganske, ganske central i måden, vi holder skole på i øjeblikket. Ja, okay. Men kunne du ikke lige starte med en helt kort introduktion, Per, af dig selv? Hvad er det, du arbejder med? Hvad er det, du er optaget i sådan overordnet? Du har haft en lang karriere. Ja, altså jeg har næsten hele vejen igennem været optaget af folkeskoler og læreruddannelser. Jeg er optaget af, hvordan er det, skolen udvikler sig? Hvad er det for kræfter, der får en udvikling til at forløbe, hvad strider imod nogle gange også, og hvordan hænger skolens udvikling sammen med, hvad der sker i det øvrige samfund, og hvad vil det hele taget sige at have en god skole og en god undervisning? Ja. Og i dag der havde jeg forestillet mig, at vi skulle tale lidt om det her begreb, den reflekterende praktiker. Ja. Kan du ikke starte med sådan et lidt fræk spørgsmål? Hvad er det modsatte af en reflekterende praktiker? Ja, det er jo en, der, hvad skal man sige, ubevidst holder fast i og gennemfører en fuldstændig rutinepræget praksis, hvor man følger sine indarbejdede rutiner. Har jeg nær sagt, uanset hvordan det går, uanset hvordan eleverne reagerer, så kører man bare på sin traditionelle indarbejdede vej. Ja. Og det modsatte, det er jo så den reflekterende, praktiker. Ja. Hvad er det, han eller hun gør helt konkret i praksis? Ja, når det gælder undervisning, det er jo et begreb, der bruges i en del andre professioner også. Når det gælder undervisning, så vil det først og fremmest sige, at man er opmærksom på følsom over for den respons, der kommer fra eleverne. Hvordan tager eleverne imod det her? Synes de, det er spændende, interessant? Forstår de det? Er de med? Eller, og hvilken synsvinkel har de på det? Synes de, det er relevant eller interessant? I hele taget, hvordan reagerer eleverne? Og man, det at være en reflekterende praktiker er så, at man hele tiden er i stand til at tage den respons til sig og fortolke den og handle på den i det næste, man gør. Mm. Og er det en refleksion, der primært sker individuelt, altså i og omkring sig selv og sin egen praksis, eller er det også eller oftest noget, der foregår i samspil med kollegaer? Ja, det er både og. Altså, fordi noget af det foregår jo simpelthen i klasseværelset, i undervisningen, altså hvor læreren ligesom hele tiden, mens hun underviser, følger med i, hvad sker der hos eleverne, og justerer sin undervisning i forhold til det. Altså, hvis hun opdager, at eleverne er ved at køre trætte af gruppearbejdet, ikke, så kan hun slutte 5 minutter, før hun havde planlagt det, og gå videre med noget andet. Altså, men udover det, der sker hos den enkelte lærer i klasseværelse, så kan det jo også være en mere kollektiv, mere teampræget proces, som kan foregå i lærerteam eller andre steder i fællesskab. Og hvad er svært ved at gøre det i virkeligheden? Grunden til, at jeg egentlig stiller det spørgsmål, er, at det tror jeg faktisk, at der vil være rigtig mange praktikere derude, både lærere, skolepædagoger og skoleledere, der vil være enige i, at det er vigtigt, at vi får reflekteret over praksis. Men hvilke udfordringer ser du, der er forbundet med, at vi udvikler reflekterende praktikere? Ja, jeg vil først sige, det er jo ikke så let at være en reflekterende praktiker. Man kan se det, for eksempel, jeg har set flere praktikanter og helt nyuddannede lærere undervise. De kører ofte efter den plan, de har lagt i forvejen. Jeg har sagt, uanset hvad pokker, der sker blandt eleverne. Og det har noget at gøre med, at det har så meget overskud, at man kan justere og ændre i forhold til sin plan. Det kræver, at man har et bredt repertoire af kompetencer og har selvtillid til, at man godt kan improvisere og så videre. Så hvis ikke man har det professionelle overskud, så er det svært at være en reflekterende praktiker. Det er også svært på den måde, at hvis man vil op på, hvad skal man sige, det store ideal i forhold til at være en reflekterende praksis, det handler om, at man ligesom kan analysere sin praksis, se den udefra og undersøge, hvorfor sker der det, der gør, og være åben over for alternativer. Det er en svær proces, fordi det kræver, at man ligesom kan lægge afstand til det, man selv har gjort, og den måde, eleverne har reageret på det på, og kan få øje på alternativer.
Det kender jeg i hvert fald godt for mig selv. Ja. Det der, både det, der taler så meget om det her med metarefleksion, så den bevægelse, der ligger i at svæve ud af situationen og se på sig selv, eller på det, der foregår i klasserummet udefra. En anden ting, jeg selv synes kan være svært, det er det her med at dele det med kollegaer. Så dele både det, der kan være det, man synes, man gør godt, men måske særligt det, der kan være svært og sårbart med sine kollegaer. Ja. Hvad er dit syn på det? Ja, der er dels nogle tidsmæssige udfordringer. Hvis det skal være rigtig godt, så skal man have en kollega med ind i klasseværelset og kigge på ens undervisning. Det er svært at få tid til i en presset skole hver dag. Så der er en tidsmæssig udfordring i det. Der er selvfølgelig også sådan noget lidt, at man er lidt sårbar i den situation, og er måske ikke så vant til at blive observeret og analyseret af kolleger, og kan umiddelbart let gå i forsvarsposition, men hvis man skal have noget ud af det, så kan man selvfølgelig åbne op og være villig til at analysere, være villig til at overveje alternativer. Ja. Vi talte lidt lige inden interviewet gik i gang, talte vi om det her med, at hvis vi kigger tilbage på den sådan pædagogiske scene igennem de seneste mange år, måske endda de seneste mange årtier, ja, så har det været kendetegnet ved, at det var min formulering, at den ene modebølge eller modeluner, ja, de sådan afløser hinanden med parolen om, at den seneste nye forskning viser, at nu skal vi gå den vej, eller nu skal vi gå den anden vej. Hvordan ser du, det virkede som om, at du i hvert fald i en eller anden udstrækning havde fået øje på det samme. Ja, det er helt enig i. Så mit spørgsmål er, hvad betyder det for den reflekterende praktiker, at hvis man har været lærer i, lad os sige, 10, 20, måske endda 30 år, jamen så har vi været udsat for x antal modeluner, som så bliver afløst af det næste. Hvad betyder det for at være en reflekterende praktiker? Det betyder jo givetvis en vis træthed, en vis... sådan en følelse af, at man er blevet overbelastet af alle mulige hovsaløsninger udefra, og en vis skepsis, og som jeg sagtens kan forstå, og som jeg synes i øvrigt er berettiget også, fordi mange af de nye koncepter, der bliver markedsført med, hvad skal man sige, urealistiske anprisninger. Så en sådan skepsis, den er meget velanbragt. Det kan måske også betyde, altså i værste fald kan det også betyde en vis konservatisme, altså at man ikke er åben over for nye strømninger og for at overveje alternativer og så videre. Ja, at man bliver forlåst fast på en eller anden måde i en koncepttænkning. Ja. Jeg vil egentlig godt springe lidt tilbage til for at grave lidt i begrebet, for en af mine gamle helte fra da jeg læste på universitetet, det er jo Donald Schön, som har skrevet det her værk, som hedder Den Reflekterende Praktiker. Ja. Han skelner mellem refleksion i praksis og over praksis, eller i og over handling. Ja. Vil du ikke lige prøve at sætte et par ord på, hvad er sådan samspillet eller modsætningsforholdet mellem de to? Ja, refleksion i praksis eller i handling, det er det, man gør, når man står i klasseværelse og ligesom opdager, nu er der en gruppe nede bagved, der ikke er med længere, nu må jeg gøre et eller andet for at hjælpe dem. Eller hvad. Altså det, at man, det, man lægger mærke til, det, man handler umiddelbart på, ofte uden at man behøver at overveje det nærmere. Man kan se, der er noget her, der ikke går helt, som det skal, og man har umiddelbart en fornemmelse af, hvad skal der gøres for at løse problemet. Det er det, der foregår i praksis. Det, der foregår over praksis, det er, når man sådan er uden for klasseværelset, uden for den umiddelbare handletrang, og i frikvarteret, eller på et teammøde, eller når man kommer hjem, eller hvornår, ligesom sætter sig til at tænke over, hvad var det egentlig, der skete der? Hvorfor reagerede eleverne, som de gjorde? Kunne jeg have gjort noget anderledes, der har fået eleverne til at reagere anderledes? Og så videre. Og er der nogle teorier og begreber, jeg kan bruge til at få øje på, hvorfor og hvad jeg kan gøre anderledes? Mm. Ja, det er jo netop det. Det var en af de andre ting, vi talte om, det her med, hvad er læreren egentlig for en størrelse? Er hun teoretiker, eller er hun praktiker? Og hvad vil du, hvad vil du så, hvis du skulle svare helt kort på det, hvad vil du så sige? Ja, jeg vil sige, det, der er karakteristisk for lærere og for andre professionelle, det er, at man kan lave en, hvad skal man kalde det, en teoretisk informeret eller teoretisk inspireret praksis.
Altså, fordi hvis man kun kan teorierne, så er man jo ikke, så er man ikke professionel. Altså, og hvis man kun kan gøre noget i praksis på sådan et, hvad skal man sige, håndværksmæssigt niveau, men uden at analysere og videreudvikle det, så er man heller ikke en professionel. Det professionelle er kendetegnet ved det der med, at man kan lave en, at man kan få teori og praksis til at hænge sammen. Man kan lave en teoretisk underbygget eller inspireret praksis, eller hvad man nu vil kalde det. Ja. Og det er jo netop den fornemmelse, vi er så optaget af, hvordan er det, vi kan stimulere den, eller hvordan er det, vi kan fremelske den ude i skolerne. Så det næste spørgsmål, jeg kunne tænke mig at stille, det er, hvordan er det, vi skaber endnu mere, eller endnu bedre reflekterende praktikere ude i skolerne? Hvad kræver det derude? Og der tænker jeg jo sådan på alle mulige, der er jo forskellige niveauer, ja, af vores, som, eller interessenter, ja, eller spillere på, ja, på banen. Der er både læreruddannelsen, der er forvaltningen i kommunen, der, ja, er skoleledelsen, og så er der teamet og den individuelle, ja, lærer. Hvad kan vi gøre for at skabe endnu bedre mulighedsbetingelser for at skabe mere reflekterende praksis? Jeg tror, noget af det, man kan gøre, det er at koble teori og praksis så meget sammen. Altså, ikke at lave for eksempel efteruddannelse på den måde, at man sidder i et auditorium på en eller anden professionshøjskole og lytter til nogle forelæsninger, og så går man hjem og underviser dagen efter. Men at det er knyttet sammen på den måde, at man måske tager udgangspunkt i at sammen overvære nogle eksperimenter i praksis og analysere og diskutere det bagefter, så man gør det så let som muligt for folk at se den der forbindelse mellem nogle overordnede teorier og begreber og forskningsresultater osv., og så den helt konkrete praksis i klasseværelset. Og det er jo ikke altid let at skabe den forbindelse. Det er jo det er lidt vel derfor, at det er en udfordring at blive en dygtig reflekterende praktiker, og vel også derfor, at selvom det nu er et begreb, der er næsten 40 år på bagen, så er det stadigvæk en udfordring at virkelig gøre det. Ja. Så hvis du skulle give et godt råd til skolechefen i en forvaltning, hvad skulle det så være? Ja, så skulle det være at sætte tid og penge af til en praksisnær skoleudvikling, hvor man på en gang helt konkret eksperimenterer med at gøre ting lidt anderledes i klasseværelset, men samtidig har nogle folk udefra, der hjælper med at lægge et analytisk blik på det og med at overveje alternative muligheder. Ja, og hvis vi så går et skridt længere ned abstraktionsstigen, hvis du skulle give et godt råd til skolelederen, hvad skulle det så være? Ja, så skulle det også være at opfordre lærerne til at arbejde sammen, lærer og pædagoger til at arbejde sammen i teams med henblik på at støtte hinanden i at analysere og eksperimentere med deres undervisning. Og det behøver ikke at være store forkromede forsknings- eller udviklingsprojekter. Altså jeg tror, der er snarere der med omvendt en pointe i, at man starter i det små, starter med at gøre noget bare en lille smule anderledes og se, hvad sker der med det, og hvilke idéer får man ud af det, og så eventuelt eksperimentere videre med det. Det er vigtigere at komme i gang med at lave nogle små eksperimenter, end det er på et abstrakt plan at diskutere højflyvende teorier. Ja, jamen det er en af mine store kæpheste, det er det her med, at jeg synes, der er sådan et paradoks i, at meget af det, der er drivkraft for måden, vi tænker skoleudvikling på, det er den viden, vi har tilgængelig om børns læring. Ja. Ofte på bekostning af den viden, vi har egentlig tilgængelig om voksnes læring, ja, arbejdspladslæring og ja, voksenlæring, ja, forandringsledelse osv. Så hvis vi prøver at rette blikket mod dem, det hele handler om, altså de voksne praktikere, ja, lærerne, skolepædagogerne og deres teams, hvis du skulle give et godt råd til dem, hvis de har en ambition om at udvikle deres refleksion over praksis, hvad skulle det så være? Ja, så skulle det være at eksperimentere. Ja. Lav små eksperimenter og prøve at analysere, hvordan det går, og hvorfor det går, som det går. Godt. Tusind tak skal du have for din tid. Jeg har jo lyst til at stille så mange flere spørgsmål. Vi har også lovet, at det skulle være et kort interview, men tusind tak for din tid. Ja, selv tak.